Jeg skal forsøge at give et billede af fortlivets daglige gang. Om morgenen kl. 4 blæser revægen, og herude er det højst ufornuftigt at sunde sig lidt. Men hvis man er blot nogenlunde hurtig i vendingen, kan man ligge trygt, indtil man hører løjtnantens sabel klirre i kasematgangen. Men så må man også op som et lyn, og ved en behendig evolution tage samtlige tæpper og lag med sig i springet. Soldaterne opdeles nu i 4 hold og fordeles på de forskellige forter i området. Klokken 7 er øvelserne i fuld gang overalt. Fortets indre genlyder af kommandoråb, og forsvindingstårnene skyder i vejret som paddehatte. Inden for tårnenes dækkende panser arbejder betjeningsmandskabet. Ved hjælp af kombinerede tandhjul og sving rettes tårn og kanon. Klokken 12 hører formiddagsøvelsen op, og styrken samles atter på Garderhøj, hvor kokken står klar med middagsmaden. Menuen er ikke særlig afvekslende. Den ene dag suppe og kød, den næste ærter og flæsk. Når tallerkener og skåle er vel rengjorte, kommer dagens gode time, middagssøvnen. Middagssøvnen var brilliant. Eftermiddagsøvelserne varer som regel fra 4 til 6 og består i dag af fodeksercits. Når dagens øvelser er afsluttet, har man fornøjelsen af en fredelig aftentime på dækket eller glaserede skråninger. Det er skønt heroppe sådan en stille forårsaften, når tusmørket falder lidt efter lidt. Tobakken smager godt, når den nydes på langs i græsset i sådanne omgivelser. Stilheden brydes pludselig af et skringrende hornsignal. Det er retræten. Man farer op i et spring og styrter afsted til sovekassematten. Dagen er løbet forbavsende hurtigt, og som den ene dag, således alle de andre.